Hej, mit navn det er Niels, og jeg er butikschef her i Niels Nyborg. Jeg vil godt tænke mig at vise dig, hvordan du nemt og hurtigt bruger Scan & Go og kan springe køen over. Kom nu med mig. Jeg har taget en pose med hjemmefra, så den starter med at sætte op i kurven. Og så er jeg bare ind og handle. I dag der skal jeg handle ind til lidt frokost, så jeg skal have mig et lille æble og sådan noget. Men til at starte med, så når du har åbnet din Netto Plus app, så trykker du ned i højre hjørne på Scan & Go, og så er den egentlig klar. Her ved æblet, der kan du nemt scanne stregkoden hernede på skiltet, og så er det egentlig bare at putte æblet ned i kurven. Kunne du nu tænke dig et eller flere æbler, så er det egentlig bare at trykke på plusset på skærmen, og så kan man vælge, og så slår den der automatisk ind. Det samme det gælder over ved Brødhuset og de andre steder i butikken, hvor der ikke er streg på selve varen, så sidder der en streg på selve skiltet. Men kom nu med mig, jeg skal også lige have en pastasalat. Skal du se, der er her sådan en her også. Og der er det igen bare at tage varen og scanne stregkoden bagpå og direkte ned i posen. Når du skal betale, så er det at trykke i højre hjørne ned i bunden, hvor du trykker betal. Her der kommer der 3 valgmuligheder. Du kan enten betale med Apple Pay, Android Pay, eller skal du betale med Mobile Pay, eller dit betalingskort. Så er det egentlig bare at swipe her ned i bunden. Kan du se, så kommer der en QR-kode op på en skærm. Så skal vi bare lige huske at sætte kurven på plads. Så skal vi tage posen, fordi vi er allerede pakket varen. Det er egentlig at scanne stregkoden op, så og så nemt er det. Kvitteringen den får du både på mail og inde i din app. Vi ses.